Jamen, jeg skal tale lidt om generationsskifter, og det er sådan, at i 2019, der regner man med, at de fleste generationsskifter kommer til at finde sted. Og det skyldes jo, at vi har fået en ny regering, som varsler, at afgifterne på generationsskifter, at de simpelthen skal stige. I dag der er i mange situationer, når man overdrager en virksomhed til en yngre generation, så betaler man kun 6% i afgift, og i 2020 5%. Og det er altså her, hvor regeringen kommer ind og har varslet, at man skal betale en afgift fremadrettet på 15%. Så det bliver en meget fordyrelse for virksomhedsejere, fordi de har simpelthen brug for at have kapital, så virksomhederne de fortsat kan leve. Derfor er det altså nu, man skal prøve at se på, om der kan være en idé i at overdrage nogle af de formuegoder, man har i en virksomhed. Det kan også handle om, at man som privatperson har større formuer. Og her varsler regeringen lige nu, at man vil se at måske sætte afgiften op til 30%, hvis man har formuer over 3 millioner kroner. Så det er altså nu, at man skal kigge på, om det kan betale sig. Hvis vi så taler generationsskifter, hvad er det så en advokat kan hjælpe med? Men der handler det selvfølgelig om, at man får lavet en plan for, hvordan den nye generation kommer godt i gang, og at man hjælper til at få kigget igennem, hvilke dokumenter man har, sådan at den nye generation, der overtager, kan komme godt igennem hele processen, og at virksomheden kan leve, og at man kan skabe vækst og få nye medarbejdere. Så der er rigtig mange ting, der bør kigges på nu, og som måske også haster rimelig meget, hvis man gerne vil spare i afgift, og det vil de fleste vel.